Panasonic har opdateret deres smart TV-brugeroverflade Homescreen til version 3.0 her på 2018 TV-modellerne. Og det er en velkommen opdatering, fordi den virker noget mere enkelt og brugervenlig end de tidligere, vi har set fra Panasonic. Jeg vil i den her video kort gennemgå de nye muligheder og hvad du ellers kan glæde dig til, hvis du køber et Panasonic 2018 TV på den her front, med altså med homescreen-funktionen. Klikker du på home-knappen på fjernbetjeningen, så kommer den her hovedmenu op frem som standard, og der er de her forskellige tre muligheder, live TV, apps, enheder, og den kan du tilpasse, som du ønsker det, med forskellige ting, for eksempel apps. Hvis du for eksempel abonnerer på Amazon Instant Video, så kan du klikke på option-knappen på fjernbetjeningen og også tilføje den til hjemmeskærmen, så du altså har den med på listen og placerer den, hvor du vil, med piltasterne og tryk OK. Du kan også tilføje enheder, hvis du nu for eksempel har en HDMI-enhed, du bruger meget, som du gerne vil have på fronten her, eller måske har en Plex Media-server, du gerne vil have på, så kan du også tilføje den til hjemmeskærmen, og så have lynhurtig adgang til den. Der er også mulighed for via apps-menuen at tilføje en dedikeret app til den knap på fjernbetjeningen, der hedder My App, og der kan du altså få tilgang uden af menuen, bare ved at trykke på en knap til en valgfri app. Vi kan sige, at der allerede er en Netflix-knap på fjernbetjeningen, så der behøver du ikke bekymre dig om, men hvis du nu bruger YouTube rigtig meget og ikke gider ind i menuen for at tilgå den hver gang, så kan du altså klikke på Option-knappen og vælge tildelt som min app, så har du adgang til YouTube via My App-knappen på fjernbetjeningen. Udover at tilføje ikoner her på hjemmeskærmen, så har du også mulighed for at bladre rundt til andre sektioner. Den sektion, du kommer til, når du bladrer ned af her, det er som standard live TV. Og der kan du altså se en kanalliste med programmer, der kører lige nu. Og også en mere visuel kanalliste, om end de billeder, der er lagt ind fra Panasonic's side her, er altså nogle standard billeder, som ikke er så relevante, kan man sige, og vi havde det måske været bedre med ægte programbilleder fra det konkrete program, eller bare kanallogoet havde været mere praktisk, men det er altså i hvert fald lige nu sådan her, at du får den vist på den her måde. Bladrer vi længere ned, så har vi en YouTube-sektion, hvor du har anbefalingerne liggende herude, og du altså skal klikke på YouTube-ikonet her for at komme ind i selve YouTube-appen. Længere ned, så har vi optaget TV, som er en funktion, som du tilgår, hvis du har tilsluttet en USB-harddisk til fjernsynet. Det har jeg ikke gjort endnu her, så der er ikke noget indhold at vise. Men altså, der er du mulighed for at tilslutte en USB-harddisk og sætte ting til optag, og så kan du altså tilgå det fra hjemmeskærmen herinde. Og nede i bunden, så har vi en fanindstillingsfunktion, hvor du altså har mulighed for at justere rækkefølgen af de forskellige faner og sætte ting til at blive gemt eller vist. Ja, ikon med øjet her. Så kan du altså springe over ting, hvis du ikke bruger det givne faneblad. Så mangler vi kun lige at kigge på en enkelt element i forhold til hjemmeskærmen. Det er, hvis du klikker opad, så har du nemlig en søgningsfunktion, hvor du kan søge efter TV-program, optaget TV eller på YouTube osv. Den funktion er nok mest praktisk, hvis man har et fjernsynsmodel med indbygget mikrofon i fjernbetjeningen. Det er der ikke på den her FX700-model, som vi tester. Her skal du sidde og bogstavere dig igennem, men vi kan da godt prøve lige fra for at se, hvordan det fungerer. Ellers er der også den mulighed, at du kan bruge Panasonic's smartphone eller tablet-app, der hedder Panasonic Remote 2, tror jeg den hedder. Der har du mulighed for at lave en stemmesøgning, og det er så lidt nemmere end at sidde og bogstavere. Men lad os lige se, om vi kan finde noget med Matador herinde. Nu er vi herinde. Og som du kan se, så er det altså lidt en hård proces at gå igennem med fjernbetjeningen, selvom det er det muligt. Så lad os se, om vi kan finde noget på søgefunktionen her. Der kan du altså se også nogle programmer, der kommer på Matadoren, ikke også? Og så kan du se, hvis du har optaget noget Matador, så vil det også blive vist her. Og YouTube Matador-relateret indhold, som selvfølgelig ikke nødvendigvis behøver noget med tv-serien at gøre, som du kan se. Og ellers så kan du søge videre ud på internettet. Og har du noget video, foto, så videre liggende på USB eller så videre,
der tilsluttede harddisken, så den også kunne finde, eller tilsluttede fjernsynet, så den også kunne finde det. Så det var en kort gennemgang af Panasonics nye homescreen-funktion, som altså har fået et redesign her i 2018, kan man sige, med en mere overskuelig og mere brugervenlig udgave, som ikke er så meget godt i slipstrømmen på de andre smart-tv-brugeroverflader, vi kender fra de andre tv-producenter.